Det var altså højdepunkterne mellem de seneste 2 kampe mellem Aalborg Pirates og Rungsted Sejr Capital, og jeg har fået en gæst her i studiet, der lige skal underholde os her noget af pausen. Og det er Bo Nordby, tidligere landsholdskæmpe, gammel Aalborg-kæmpe. Bo, kribler lidt i det, når du ser de her kampe? Ja, det er jo sådan nogle kampe her, der er sjove at spille, og der kommer endnu flere tilskuere her til kamp 2, tror jeg. Så, og man spiller om en pokal. Det er altid sjovt. Og du er afsted sammen med nogle gamle drenge. Prøv lige at fortælle lidt om, hvem du har mødt i dag. Jamen, jeg har mødtes med mine gamle kollegaer, Morten Gren og Kim Ståhl og Simon Nielsen, Peter Rikken og Jens Nielsen, som kommer og besøger dig lige om lidt også. Så vi hygger os, og det er dejligt. Masser af gode anekdoter. Masser af gode anekdoter, gode historier og gode minder, vi har sammen, og vi har et helt specielt bånd. Vi ses ikke så tit, men det er ligesom, vi mødtes i går. Okay, Bo, og den her første kamp, du lige så mellem Herning og Sønderjyske, hvad ser du for en match her? Men jeg synes, Sønderjyske fortjent helt sikkert trækker sig ud som sejrsrig. Inden troede jeg faktisk, at Herning havde på papiret et bedre hold, end hvad Sønderjyske har, men jeg synes ikke, der var nogen tvivl om, og helt fair, så vandt Sønderjyske fortjent i mine øjne. Og vi skal lige skrue tiden tilbage til 2007, Bo. Det var den første titel, OB havde vundet siden 1981. Der vandt lige pokaltitlen også over i Samsøgade i den gamle hal. Prøv lige at tage mig med tilbage til den oplevelse. Jamen, jeg vil sige, dengang, det var selvfølgelig sjovt at vinde en pokal. Men dengang vægtede pokalen ikke lige så højt, som den gør i dag. Hele det her setup, der bliver lavet hver år her med Final Four, det gør jo, at det er noget sjovt at vinde pokalen, dengang vi vandt den. Jeg tror, vi vandt den på en tirsdag. Altså, det viser, hvor meget at det blev prioriteret dengang. Jeg kan også huske, du sad og var det rasende. Jamen, hvem gider at vinde tirsdag? så det har det heldigvis lavet om på. Der er sket lidt. Der er sket lidt også med ishockeyen her. Hvis du skulle sammenligne med din aktive tid, nu er det nogle år siden, du stoppede, og ishockeyen nu her, hvordan ser du det? Jamen, der er jo sket kolossalt step. Altså, den er forandret meget. I dag er den meget hurtigere, end hvad den var, da vi spillede. Men til gengæld var den meget mere fysisk, da jeg spillede. Hvordan fysisk? Vi kan ikke følge med de unge drenge i dag, men jeg tror ikke, de kunne holde til at spille så mange kampe, som vi går. Altså, der blev gået til ståle, man må tackle hårdere, man må slå noget mere med staven, og det var meget mere fysisk, end der i dag. En anden slags ishockey? Det var en anden slags ishockey. Hvad tror du om aftens kamp af Aalborg mod Rungsted? Jamen, det er klart, at alt pres er på Aalborg, som er de store favoritter. Rungsted har alle, der vinde det. Det er jo altid farligt, det ved vi. Men jeg håber og tror på, at Aalborg de tager den. Det er det bedste hold, men det skal de også være på dagen. Ja, hvordan skal man egentlig sætte sig op til sådan bedste af en kamp her? Det er jo marginaler. Jamen, det er jo til at holde på slutspil, ikke? Det er jo bare at give alt, hvad man har. Uanset hvad der sker i kampen, må man videre. Så at være klar fra start. Det er godt, Bo. Tusind tak, fordi du kom forbi, og vi skal lige have headset af dig, så byder vi velkommen til næste gæst om lidt. Det er så fint. Det var altså Bo Nordby, der lige sagde goddag og fortalte lidt om de gamle dage og gamle landsholdskammerater, han har mødt. Nordby, selvfølgelig en spiller med langt over 150 landskampe og en legende i dansk ishockey, ligesom de kammerater, som han har set kampen med her denne aften i Aalborg. Vi skal have næste gæst på sættet her. Vi skal lige have headsettet på. Og det er jo en prominent mand her, Lars Seier Christensen, ejer af Rungsted Sejr Capital, en af dem. Tillykke med fødselsdagen. Mange tak. Mange tak. Du har valgt at fejre din fødselsdag i den anden ende af landet, kan man nok sige. Ja, det er jo ikke første gang, fordi den ligger altid lige omkring min fødselsdag, den her. Men jeg synes, at det er altid sjovt med de her turneringer, hvor der er lidt kontant afregning, og det er sjovt at være med til. Så det valgte jeg at prioritere. Du har været ejer af Rungsted snart 10 år nu ind i gamet her. Hvordan har rejsen været? Jamen, jeg synes, det har været sjovt. Det var jo sådan lidt, fordi at Finn Rosenthal, en af de andre ejere, som jeg har kendt i mange år, sagde, kunne det ikke være sjovt at være med i det her? Og så var jeg oppe og se et par kampe, og så tænkte jeg, jo, lad os prøve det. Og så har du prøvet det? Så har vi været i gang et stykke tid, og har også fået nogle pæne resultater undervejs. Så har det været lidt vanskeligt de sidste par sæsoner, men sådan er det jo. Det går op og ned i sport, så jeg synes, at vi har haft mange gode oplevelser, og det er meget hyggeligt at komme
i sådan en hal, hvor du er lidt tættere på tingene, og der er lidt mere nærmest en familiefølelse i forhold til at sidde inde i parken og se FCK, hvor der er 36.000 mennesker på en god dag, så det er jo en anden stemning, og den nyder jeg egentlig lidt, fordi det er sådan lidt mere personligt og lidt tættere på mange måder, ikke? Så ishockey er gået lidt i hjertet på dig, kan man sige? Ja, altså jeg har altid godt kunne lide ishockey. Ikke sådan, at jeg var gæst hver uge, men ser selvfølgelig altid de store internationale finaler og turneringer og sådan noget. Og jeg kan jo godt lide sport og har været involveret i en hel del forskellige sport som sponsor eller investor. Og nu er jeg så i ishockey, og jeg synes bestemt, at det har været en sjov proces og mange gode oplevelser undervejs. Og vi kan godt regne med dig et par år endnu. Ja, absolut. Jeg har ingen planer om at forlade ishockey. Der er jo snak om de her faciliteter oppe i Hørsholm og måske i en ny arena på et eller andet tidspunkt. Det ønsker direktøren sig i hvert fald. Hvordan ser du, hvordan skal man tage Rungsted næste step? Ja, altså det er jo noget, vi kigger på. Jeg ved ikke, hvor mange detaljer vi sådan giver ud om det i øjeblikket, men vi kigger jo på at få en mere tidsvarende og en arena og lidt mere kapacitet. Når man sidder og kigger ud over Gigantium her, så er det jo noget anderledes faciliteter end dem, vi er vant til. I min erfaring, så er det jo også lidt faciliteterne og mulighederne, der driver, om der kommer flere eller færre mennesker, ikke? Så vi kigger ret seriøst, vil jeg sige, på at bygge en arena, der kapacitetsmæssigt er større, og så selvfølgelig også vil have andre muligheder, fordi det er en ny bygning. Jeg tror, vores nuværende arena er 50 år gammel eller sådan noget, ikke? Og det begynder jo at kunne ses på den, men for så vidt, at vi kan få alting til at hænge sammen, så håber vi på om nogle år at have en noget større arena med mange flere faciliteter og mange flere muligheder for både for sponsorer og erhvervsmedlemmer, men selvfølgelig også for fansene, der er ryggraden i enhver klub. Og du skal se Rungsted spille her om lidt mod Aalborg Pirates i, ja. Kan jo godt sige, i underdogs. Ja, det er vi vel, men altså, vi har jo egentlig i hvert fald haft i årens løb, i min tid har vi haft nogle udmærkede resultater nogle gange mod Aalborg, og det tror jeg da bestemt på, at vi kan have igen her. De sidste par gange, vi har spillet med dem, har vi tabt, men jeg synes ikke, at vi bliver spillet ud af banen, og i det hele taget har det sådan været lidt stolpet ud, synes jeg. Hvis man ser på x-goals og skud og sådan noget, så har vi bare ikke fået konverteret så meget, som vi gerne ville i de seneste kampe. Men hvis vi rammer dagen, så tror jeg ikke, at Aalborg skal føle sig forsikre. Og hvis Sønderjyske kan slå Herning, så tror jeg også, der er en chance for, at vi kan slå Aalborg. Ja, så det er jo den her weekend vinder man 2 kampe, så har man en titel. Ja, det er jo altså, det er jo altid, kan man sige, hvis man er underdog, så hellere have 1 kamp end 7 kampe, ikke? Så jeg er absolut optimist, men det er af natur, så jeg regner bestemt med, at vi kommer til at gøre en god figur, og vi har haft lidt sygdom, men som jeg forstår, så er vi mere eller mindre fuldtallige den her gang, så vi stiller op og prøver vores bedste, er jeg sikker på. Og det vil være en god fødselsdagsgave til dig? Det vil da være en dejlig fødselsdagsgave, så det håber jeg da også, de tager med i deres betragtning, når de løber ind på isen. Tak skal du have, Lars Seier Christensen, og fordi du kom her. Selv tak. Og god kamp. Mange tak. Vi dribler videre til vores næste gæst her i halvvejsstudiet, og det er Claus Rasmussen, direktør for Sønderjyske, der er på vej herned, og han har jo netop set Sønderjyske vinde med 4-1 over Herning. En intens kamp som forventet mellem de her 2 mandskaber. Sønderjyske var bagud 0-1 og fik altså vendt det til en 4-1-sejr, og der er naturligvis en glad Claus Rasmussen på vej herind og får headsettet på. Kommer der. Skal lige vendes korrekt. Der var den, Claus. Yes. Du kan høre mig. Det kan jeg. Og du er glad? Ja, jeg er rigtig glad. Det er ja. Træt og glad, ligesom spillerne dernede nu. Ja. Claus, prøv at tage mig med i din dag, sådan en dag her også. Kampen her, hvor går du og er nervøs for morgenkampen? Ja, fuldstændig. Man er en helt anden verden. Det er faktisk en lille smule ubehag i kroppen. Det er godt, spillerne ikke har det, som jeg har det. Det så vi ud til. Det viste de i dag, at de ikke har, men det er spændende, det er intenst. Man er nervøs, man har mange tanker, man har mange praktiske ting og alt muligt. Så dagen den løber heldigvis hurtigt.
Og Claus, under kampen, hvordan tilbringer du den kamp, de her 60 minutter? Hvad gør du? Har du nogle ritualer eller noget? Jeg har masser af ritualer. Det er lige fra jeg står op, hvordan næsten tandbørsten ligger, tingene bliver lagt på plads. Små ting, hvor man siger, jeg tror det er, jeg ved ikke, hvad man kalder det, men lidt OCD eller et eller andet, at så skal man ind og rette på tingene, ændre på tingene, bøjlen må ikke hænge der, og så videre. Så det er noget, vi har i ishockeysporten. Men jeg var så privilegeret i dag, at vi havde besøg af en af vores gode kontakter, en rigtig dygtig spilleragent, og han holdt mig lidt i ro under kampen. Har du et lysblå tandbørste derhjemme? Ja, det har jeg også. Claus, så du den her kamp, som altid et tæt slag mellem Sønderjysk og Herning. Hvad så du for en ishockeykamp? Jeg så et kæmpe fighterhjerte derinde. Jeg så 2 gode hold, som ikke gav sig hinanden mange centimeter inde på isen. Et traditionsopgør. Masser af gode fans i begge ender. Jeg så også et sønderjyske hold, der hen over kampen blev bedre og bedre. Og jeg er dybt imponeret over den måde, vi hele tiden sad i fortjekkingen op i næsten i hovedet, kan man sige, eller struben på Herning-spillerne. Så som kampen skred frem, synes jeg, vi fik dem arbejdet ud, kan man sige, på en eller anden måde. Og så jeg et hold med utrolig fighterinstinkt, blokskud, offer sig med alt, hvad vi havde, og det er sådan noget, der gør mig allermest glad. Fordi det bliver aldrig som regel 100% poleret ishockey i en finale. Men der var det, der skal til en finale for at komme videre, eller komme fra en semifinale til en finale. Der var det, der skulle til, og det var det der mands hjerte, og det så vi. Hvordan skal dine spillere tilbringe de næste 24 timer frem mod finalen? Men både Anders, jeg og flere spillere har sagt derinde, det var kun én. Der mangler en endnu, hvis man skal have den fornemmelse. Den har vi muligheden for at række ud efter i morgen. Så nu handler det om at komme over på den anden side af gaden. Han har sagt over på Scandic på hotellet. Få noget mad, få slappet af. Begynde at fokusere på, at det her, det var ikke... Det var et kæmpe step, men det er i morgen, det skal gøres. Så er der noget is i morgen. Der er noget dag, der skal forbringes med samme fornemmelse i kroppen, som jeg havde i morges, også for mig og andre. Og så glæder vi os helt sindssygt til den her finale i morgen aften. Og du havde en ny målmand med, Mathias Pettersson, som jo, så vidt bulletinerne fortalte, ikke har spillet hele sæsonen. Det var vel ganske tilfredsstillende, at han leverede i dag. Men jeg har dyb respekt. Altså, at man bliver kaldt ind, at man får en aftale på plads med så kort varsel og kommer ind med den energi og ro faktisk. Ikke? Han møder sine holdkammerater for første gang her i morges, kommer ud af bussen og er fuldstændig fokuseret, da det ankommer herop, og går ind og starter helt roligt og holder roen hele vejen igennem. Og jeg tror også, at han er meget imponeret over det forsvar, der har stået foran ham. Det kunne jeg høre på ham derinde, at der hvor han kommer fra, der har fået lidt flere skud imod sig. Men han holder den nede på 1, så han har kommet ud med en fantastisk redningsprocent også, så dyb respekt. Man kunne fornemme, at både nede ved Valdemar Andersen og også nede ved Mathias, der var nogle forsvarsspillere, der gerne vil beskytte deres målmænd. Ja, det er jo det, hockey kan, når det er de her finaler. Det er jo svært at sætte sig ind i, hvis man ikke kender sporten så meget, men hvor meget man offer sig for sit hold. Og for det, jeg gerne vil vinde, det er jo dybt imponerende. De sidder med is på flere af dem dernede, og det gør de i begge lejre. Så dyb respekt. Og Claus, hvordan skal du tilbringe de næste 24 timer? Jeg har en masse praktiske ting, vi lige skal have styr på. Der er helt noget lavpraktisk. Logistik med billetter ligger bag ved mig, dem skal jeg lige have rundt i systemet. Og så har vi 50 gode sponsorer inde i byen. Dem skal jeg måske lige have ind og sige tak for opbakningen til. Fans er der også derinde. Måske en enkelt fadøl eller 2, men det bliver ikke mere, fordi det handler om i morgen. Så fans og sponsorer skal feste, men vi skal være klar og fokuseret til i morgen. Og så du jo den lyseblå mur hernede og en Herning-mur i den anden ende. Der kommer vel flere fra Vojens i morgen? Ja, det håber jeg. Det er en fantastisk opbakning. Vi kan høre dem fra start til slut. Og det er også med til at bære vores spillere hen over. Der er altid nogle kritiske perioder, sådan en ishockeykamp, og der kigger de ned på en lyseblå mur. Også respekt til Hernings supporter, 100%. Det var en dejlig ishockeyoplevelse, som altid her ved de her Final Four. Claus, tillykke med sejren. Og tak skal du have, tak Michael. Tak. Det var Claus Rasmussen, direktør for Sønderjyske, der naturligvis forlader studiet med et smil. Han har lige set Sønderjyske vinde med 4-1 over Herning Blue Fox i den første semifinale, og mens vi venter på
den næste gæst, det er Jens Nielsen, vores U20-landsholdstræner her i Danmark, og også assisterende træner for A-landsholdet. Vi skal lige have hans syn på begivenhederne her, også lidt om landsholdet og U20-landsholdet, og han kommer der, Jens Nielsen, og sætter sig klar. Og headsetet skal bare på. Sådan der, Jens, du kan høre mig nu. Jens, du har lige set den første semifinal her mellem Herning og Sønderjyske. Hvad er dine tanker om sådan en match? Jamen, jeg synes, det var en rigtig god hockeykamp. Jeg synes også, det var rigtig hold, der vandt. Sønderjyske var bedre, og det var ikke for de sidste 7 minutter, som Herning begyndte at spille hockey. Du mener først, de kom lige til sidste? Ja, det synes jeg. Jeg synes, de virkede, som om de var trætte og ikke helt motiveret i det. Herning har også haft et hårdt program på det seneste. Det har de, men samtidig med den tilskuer, der er her, og den stemning, der var i hallen, så tror jeg godt, der burde man kunne sætte sig op til sådan en kamp. Okay. Og du skal se Aalborg mod Rungsted her om lidt. Aalborg er naturligvis favoritter. De får 4.000 mennesker måske bag sig, og Rungsted, de kan jo lidt spille frit. Hvordan ser du matchen? Jamen, altså, nu ved jeg, at Rungsted havde 6 mand ude her mod Herning sidst, og var hårdt ramte, men de er tilbage i dag. Og jeg har set kamp heroppe før, hvor Rungsted kommer og spiller gode kampe og vinder mod Aalborg. Så jeg regner med, at det bliver en god og tæt kamp. Jeg tror, det bliver for en type kamp. Den her var jo, kan man sige, hård fysisk, intensiv. Jeg tror, det bliver en ret åben kamp. For som den sidste kamp, Sønderjyske spillede kompakt, bakket hjem, lukkede Herning godt ned i midtzonen, og jeg tror både Rungsted og Aalborg er 2 hold, der gerne vil spille offensiv hockey, så jeg tror, at der bliver lidt mere fart på og lidt mere målchancer. Lidt mere åbent spil? Ja, det tror jeg. Ja. Jens, du var med U20-landsholdet til VM her tidligere på sæsonen, og I endte jo en bronzemedalje, men I ville gerne have haft mere, når man sådan ser på, hvordan I klarede mod oprykkerne. Kazakhstan, I var tæt på. Ja, vi var utroligt tæt på. Jeg synes, specielt mod Kazakhstan var en kamp, vi skulle have vundet, men vi fik ikke lige pukken det sidste stykke ind, men vi pressede dem, og de fik scoret et mål til sidst og vandt den kamp. Jeg synes bare, vi spillede os op under hele turneringen og vandt de 3 sidste kampe rimelig let, synes jeg. Og synes, det er et skridt i den rigtige retning fra, hvor jeg kom ind sidste år. Vi fik 4 point, i år fik vi 9 point, og det er ligesom en plan på, at næste år, synes jeg, vi skal have en chance for at rykke op. Så har I 15 point næste år? Ja, det håber jeg. Nu rykker Norge ud igen, og Norge er altid et godt hockeyhold, det ved vi. Så vi håber på det. Men Jens, der er jo altid meget snak om talent og udlænding og så videre her i Metalligaen. Synes du, Metalligaen giver chancer nok til de unge spillere? Nej, bestemt ikke. Bestemt ikke. Alt for lidt. Og det er jo synd. Nu synes jeg, bare for at nævne Esbjerg, at de har jo taget 3 af de unge fyre. Jeg føler, at de unge U20'ere, de har spillet meget nede i Esbjerg her efter VM, og er blevet sat sammen med nogle rutinerede spillere, i stedet for at de 3 unge spiller sammen. Og det er virkelig gået godt for de drenge, og det er jo sådan noget, der skal til. Så de skal have chancen, men de skal også spille med nogle rutinerede spillere, og ikke bare spille i en fjerkæde, hvor de får 4 skift per kamp. Det er jo ikke godt nok. Hvordan skal man fremme de her unge talenter? De skal vel ikke bare ligge i fjerkæden, som du siger, de skal også have nogen, der kan gøre dem gode? Ja, og det er jo det, der er vigtigt med at spille dem ind på et hold, og spille med nogle af de bærende kræfter på holdet, og så virkelig give dem en chance til at spille en hel kamp i en første, anden, tredje kæde, i stedet for at løbe rundt i en fjerde kæde og lægge pukkene dybt og jagte pukke, og ikke få lov til at lave så meget kreativt. Og der har været, som altid, diskussion om antallet af udlændinge. 9 for mange? Jeg synes jo, det er for mange, men det tror jeg ikke, at klubberne er enige med mig i. Men helt klart, så synes jeg, der er for mange udlændinge. Og jeg ved godt, at niveauet i ligaen måske bliver mindre, hvis der bliver mindre udlændinge. Men det er måske noget, vi må leve med et par år, for at vi skal få nogle unge spillere ind i ligaen og få noget mere tilhørighed i klubberne, fra at det er unge spillere, der kommer op, at der er flere, der vil se de unge drenge, der kommer op. Hvis du nu skulle bestemme, hvor mange udlændinge skulle det være per hold? Ja, jeg vil sige, at man skal gå nedad i hvert år, men jeg synes 7 er fint for mig. 7 er et fint antal for dig. Den tager vi med i debatten. Jens, du er selvfølgelig også med i landsholdet rundt som assisterende træner. Hvad er det for en landstræner, vi har fået ind nu, Michael Gart? Ja, men nu har jeg jo ikke nået at arbejde meget sammen med ham endnu, fordi at jeg har haft i novemberbreaket, hvor seniorerne var i Tyskland, der var jeg med 20'erne i Vojens, og så her i december havde vi jo så VM.
Så min første samling med Gort, det bliver her i februar, hvor vi skal til Frankrig og spille 2 kampe. Så egentlig kan jeg ikke sige så meget om, hvad det er for en mand, jeg skal arbejde sammen med. Men jeg håber da på, at det bliver godt, det hele. Der er blevet lavet lidt om i spilsystemerne allerede. Ja, det ved jeg, der er blevet lavet om i spillesystemet, men som jeg også ved det, men jeg har jo ikke selv ligesom set det. Jeg kunne ikke se kampene, da de var i Tyskland, men jeg regner og håber der på, at det bliver godt. Hvis du ser frem til en VM-turnering i maj, der skal vi også have et dansk hold, der måske blander sig på den gode side. Ja, altså vi spiller jo altid for, ligesom at målet er jo altid at komme med i den kvartfinale. Og vores mål er jo ikke bare at blive oppe i A-gruppen, altså det skal jo være at komme højere op. Sådan er det jo altid, det kommer an på, om hvad for et hold vi får med, hvem kommer der nogen fra NHL, er der skader, hvordan ser det ud, altså fordi bredden er jo ikke lige så stor herhjemme, som den er i mange andre lande. Og lige her til sidst, det her Final Four, som jo har været 20 år nu i dansk ishockey. Hvordan ser du det her, den event? Ja, det er helt suverænt, at altså, arrangementet er helt suverænt. Der er mange mennesker, også gamle spillere plejer at mødes heroppe, og man møder en masse mennesker, man ikke ser, som man siger, man møder med i pausen, siger, det er 1 år siden, der går 1 år hver gang, inden man ser hinanden. Det er rigtig god hockey. 2 kampe i dag, 1 i morgen, så det er altid dejligt at se, og så får du jo set en masse spillere også. Og det øger jo også intensiteten i grundspillet i de første runder. Jamen, det gør det jo. Men der har jeg selvfølgelig en mening om det her med udlænding, og med at få de unge talenter frem. Jeg synes, at det ligger måske forkert Final Four, fordi alle spiller for at vinde de 16 første runder, og så giver du ikke de unge chancer. Så der synes jeg måske, at det ligger forkert. Det kunne være fra runde 16 til 32 i stedet for 17 til 32. Ja, eller også så kunne det være, at dem, der bliver kvalificeret, det er de 4 hold, der spiller en semifinal om det danske mesterskab. At det er de 4 hold, der så måske i august spiller en Final Four. Det er min mening. Det er godt, Jens. Altid godt med nogle nye holdninger og diskussioner her til debatten. Jens, tusind tak, fordi du kom. Jo, selv tak. Og held og lykke med den resterende del af sæsonen. Tak.